Jeg er 18. Hvorfor har du sådan noget fedtet hår? Hvad? Jamen, Mit hår er aldeles ikke fedt. jo. Sådan lidt. Du skal bare lukke. Jeg får L'Oreal og Matas produkter hver dag. Det er bare pjat. Ja, det lyder mærkeligt. Det lyder som fuldtog. Sådan tikke, og så... Ja, nu skal du... Det er fordi, at der er dyr inde i. Så det skal... Jeg tror, jeg vil gå ud og skide. Nej! Lad være! Jeg kører nogen. Må jeg ikke skide, eller hvad? Skal jeg skide Jeg kommer til? til med myre lige om lidt. Eller også er det min mor. Myre? Nej, det er min mor. Min myremor. Og hun ligner... Grunden til, hun ligner... Ja, nu kæft, når Hun jeg... er myremor. Hun har 6 ben. Eller 2 arme. Eller det er 20. Hvorfor har du 3 tissemænd? Det ved jeg ikke. Altså, det er ikke mit problem. Du skal bare gå, fordi... Altså, nu kommer min myremor lige om lidt, og så kommer hun bare op tæt på mig. Det lyder... Det lukker bare. Nu er jeg pisse travlt nu. Hvorfor skal jeg skide? Vær hud. Ja, das ist gut.